Du kan få Versinger merchandise, fedeste gamer musemotte og mega nice t-shirts. Find den på vmerch.dk eller linket i beskrivelsen. Velkommen til Versinger og Tordenskjolds video. Jeg er Versinger, og det er Tordenskjold. Velkommen til. Jo, mange tak. Mig og Tordenskjold, vi skal afsted på flyet her. Vi skal jo, Torden, vi skal ud at flyve. Oh. Så lad os komme ombord. Jeg har sat mig ind i flyet. Det er så mange år siden, jeg var ude at flyve sidst. Har du prøvet at være ude at flyve? Det er faktisk ikke så langt siden. Åh, Torden, vi tager afsted nu. Åh, vi flyver. Så er der fuld fart fra bagved. Det kan jeg gerne. Der er godt fart på jer allerede. Vent, hvad? Torden? Crash dem lige. Ja. Hvad sker der? Tonden, er du okay? Der er helt mørkt! Tonden! Åh, oh, nej! Okay, der er helt lys nu. Hvor ser flyet? Oh my god, ham der, han er høj! Og lad os se, hvor høj han er! Jesus Christ! Men åh, flyet! Tonden, hvorfor sagde du ikke noget? Det sagde jeg da også! Oh my god, Tonden, hvorfor sagde du ikke noget før? Oh my god! Men er alle overlevet? Jeg tror, alle overlevet. Lad os lige tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg tror, alle overlevet, Tonden. Det er meget heldigt flystyr, det må jeg nok sige. Ja, Tonden, prøv at høre. Lad os lige gå lidt rundt omkring og så undersøge, om der er nogle ting, vi kan bruge herude i skoven til at overleve. Fordi, altså, jeg har fundet græs. Det kan være, vi skal bo herude for evigt, Tonden. Oj, der er noget dernede. Kan du se det? Ja, jeg kan godt se det. Det er en sandwich. Det er min. Det er min. Nej. Du kan ikke spise den alene. Du deler ligger. Jeg kommer allerede til at spise den. Sådan, jeg har den ikke længere. Det er typisk Mærsk, ikke også? Så styrer dem ned, og så først er en ting at få det med. Sådan, jeg har fundet en lommelygt, men det, altså, jeg har altid en lommelygt med mig, så... Men der kan fundet en lommelygt? Ja, jeg har fundet en lommelygt. Fundet en lommelygt mere? Wow. Har du ikke en lommelygt, Tone? Nej, jeg har en lantern. Nå, okay. Det var sådan en gammeldags en. Tone, hvor er du henne? Jamen, jeg... Jeg er altså gået langt væk, Tone. Okay, lanternen, den virker, selvom jeg ikke har den equippet. Jeg har fundet slutningen af skoven, Tone. Der er bare en kæmpe mur, som var det Game of Thrones. Kæmpe ismur. Der er note. Noter? Hvad står der med noterne, Tone? Der er sådan en ødelagt hytte, sådan fremad. Tone, 100p. Ja, lige fremme, der er en ødelagt hytte. 100p på noten, står der. V-mænd er den bedste. Det gør der i hvert fald ikke. Det kan jeg godt lade. Tone er number two. Hey, Tone, wow. Kom tilbage til flyet. Det er ved at være mørkt. Er det dig, der går og lyser? Ja, jeg kan ikke tage den væk igen. Det var sådan... Hallo, okay. Kan du se min lommelygt, Tone? Nej, det kan jeg ikke. Der er sådan en fyrtårn, der lige snor rundt her. Hvad er det? Hvad er det? Tone, piloten er blevet... Hvordan kommer vi væk? Ja, okay, jeg vender ryggen til. Nej. Hvorfor står han der bare danser? Nej. Han står bare danser. Oh my god. Hvad er det? Okay. Løb. Den vej, Tone. Kom med. Hvorfor kan jeg ikke slukke min lanterne? Sluk din lanterne, Tone. Tone Buster kommer efter som det næste. Hvad var det? Hvorfor blev det for åden pilot? Okay, måske det var godt åden piloten. Vi skal ikke bruge ham længere eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Det kan du ikke komme og sige. Det er aldrig godt, når nogen bliver spist. Nej, okay. Det er selvfølgelig rigtigt, men jeg tænker bare... Hvis i rækkefølgen for folk, der skal spises. 1. Piloten. 2. Torden. Versinger 3. Hallo, monster. Du tager lige Versinger bagefter, ikke? Nej, Torden. Jeg har lige sagt rækkefølgen, så kan du æder med mig ikke lige lave om på det. Jamen, det er den tredje første, jo. Okay, Torden. Jeg tror, det var hernede, vi skulle løbe, ikke også? Prøv at se ham den høje. Hvorfor er han ikke hurtigere? Han har så lange ben. Men hvor er han henne? Ham, der løber lige her. Ham den høje grøn. Hvor er han nu for? Jeg tror, der er et eller andet vejen med ham, sådan her, både høj og grøn. Okay. Hvad var det for en ting, det der, Torden, dernede? Det var et modbydeligt monster. Prøv den at slå os ihjel. Jeg tror jeg helt klart, den gjorde. Eller prøv. Nej. Åh, Torden, den står der. Der er storm her. Torden, hvor var den der? Torden, vi skal finde den der. Der er en hytte lige fremme. Den der hytte, du snakker. Prøv at sætte fremme af. Prøv at sætte fremme af. Hvorfor er det? Dennis løber så sjovt dumt. Han løber som om han hygger sig. Oh my god, det er ikke sjovt det her, Dennis, mand. Nej. Oh my god, er der en monster? Kom nu, ind i hytten. Luk døren efter mig. Ja. Jeg lukker døren. Stop. Nu kan du lukke døren. Vi skal ovenpå. Ja, du går ovenpå, Torden. Ovenpå i sikkerhed. Ovenpå i sikkerhed. Væk. Ovenpå. Sådan der. Smæk den her. Smæk låg til. Det ligner, der er hul i taget. Er der hul i taget? Det ligner, der er hul i taget. Prøv at se. Oh my god, nej. Kommer der sne ind, så det er jo ikke så godt at være her. Nej. Hallo? Kan vi kigge ud? Er der monster derude? Hallo, monster? Du kan bare stå i vinduet. Jo, jeg kan da bare kigge ud i vinduet. Der er ikke nogen. Jeg hopper op og kigger. Det er stormvejr. Det er simpelthen for vildt, det er. Vi venter herinde, Torden, indtil er stormvejret. Det er over. Ja. Vi skal nok klare den. Eller jeg skal nok klare den. 100%. Jeg skal da klare den. Torden, hvis det er... Ja. Nej, du sagde, du havde spist den. Ja, jeg fandt lige en krumme. Du kan ikke bare lyve overfor mig. Jeg fandt en krumme. Torden, hvis det er, der er nogen, vi er nødt til det, ikke? Så spiser vi de andre. Den er jeg med på. Det lyder sjovt. Så. Det er godt. Du laver mig en aden. Så står jeg for at kode den. Ja. Det kan vi sagtens aftale. Torden, det er morgen. Og stormen, den er slut. Ja. Det er dejligt. Men Torden, har du noget? Kan vi så gå ned igen? Har du noget kontakt på... Kan du få noget signal på din telefon eller sådan noget? Jeg har da glemt min telefon. Oh my god. Har du en telefon med? Ja, og der var ikke noget signal på. Så er nødt til at vente her. Nej. Jeg har glemt det ved flystyret helt sikkert. Torden, jeg begynder at blive lidt sulten. Og det på trods af, at jeg har spist en sandwich. Ej, du kan simpelthen
det er typisk dig. Spis også fingre. Ja, det er det faktisk. Men Toren, vi skal ud i skoven og se, om vi kan finde nogle bær. Jeg er gået, og du er også lige bag mig. Så ja, jeg er lige bag dig. Man kan ikke undgå at se dig. Åh, der er mange bær over det hele, mand. Kom så, Torten. Jeg er sikkert fandt bær. Torten fandt bær. Vi skal bare bære. Masser af bær. Vi skal bære alle bærene. Du skal bare gå ud og samle bær, Torten, indtil du ikke kan bære mere. Ja, det er simpelthen nogle dårlige bær, Jørgen. Jeg kan simpelthen ikke bære med det. Jeg kan ikke bære over med dig. Jeg har ikke talt på, hvor mange bær jeg har fundet, Torten, men jeg har mistet liv. Jeg har fundet flest 100 p. Har mistet liv. Hvor meget liv? Har vi alle sammen fundet? Se alle de bær, vi har samlet. Vi har fundet mange bær, mand. Okay, det vi gør nu, det er, at vi finder nogle bær, så putter vi bærene op i bærene, og så giver vi bærene med ovenpå, og så... Hvad er det, du siger? Jeg føler, at vi blev tukket til at spise det der. Jeg har lige spist dem ikke frivilligt. Åh, nej. Åh, nej, det var en dårlig idé. Nej. Bær, de er giftige. De var giftige. Torten, vi har 30 sekunder. Vi skal finde noget modgift. Vi har 30 sekunder. Vi skal, er der noget i den her hytte her? Der er bær. Der er giftige bær. Men nu står der 60 sekunder. Nu står der 40 sekunder. Okay. Oh my god, hvem er det? Har der nogen, der har stemt på? Oh, jeg har fundet den. Sådan, jeg fandt den. Har du fundet den? Ja, jeg har fundet den. Jeg er blevet reddet, Torten. Sådan. Nej, det er du ikke. Du har brug for en mere. What? Okay, vi skal finde en anden også. Okay. Nej. Okay. Okay, vi har fundet den. Oh, perfekt. Fandt den anden. Åh, hvor er det godt. Jeg fandt det var tæt på. Jeg reddede os der. Jeg reddede os halvt, i hvert fald. Ja, halvt. Det er nok sige. Og tæt på, at vi næsten døde af det, Torten. Hvorfor står jeg udenfor, Torten? Vi ses, mand. Jeg vil lukke døren efter dig. Torten, vi er nødt til at prøve at finde en vej ud herfra. Ja. Der er en sti lige her uden foran hytten, Torten, og jeg tænker, at vi måske skal følge den. Det kan jo være, den fører et eller andet sted hen. Nå, der. Åh, den sti. Okay, jeg tænkte, det var den der, vi kom fra. Ja, men der var en sti. Altså, og høje, grønne, lange fyr, han hopper. Hvad? Er han en frø? Men en frø. Eller en græshoppe? En omvandrende frø eller græshoppe. Ja. Jeg tror, hvis du har spist lidt for meget af de der sådan giftige bær der. Don't kick bag dig! Oj. Der er en flod. Vi skal over floden. Og så kan det være, at der er noget godt på den anden side af floden. Så vender jeg mig om, og så spiser bærsikker igen. Det er typisk det. Nej, hallo. Det var jeg faktisk... Undskyld. Det er godt, men... Hår på den her sten og den her sten. Og den... Hvad, ham, den grønne, han løber bare ned i vandet. What the hell? Han har bare det slange ben. Det kan han ikke bare gøre. De har slange ben. Nå, der var en, der ikke klarede det i hvert fald. Ej, det er en meget farlig flod der. Der er noget meget strøm i den flod der. Begynder vandet. Kom nu, er du med? Oh my god. Lige pludselig blev du pænt. Hvorfor blev du pænt lige pludselig? Ej, hvad hallo? Så vender jeg mig om, så Dennis bare danser i hovedet på mig. Boogie. Jeg tror ikke, han tager det så seriøst, ham her, Dennis der. Nej, altså, vi er faktisk i livsfar. Hvad er det for hallo, hvad det der? Der står en derovre. Det er sgu da det der Dennis. Ja, det er godt også. Det der Dennis Daly. Det er Dennis. Dennis, kom ud af hallo, floden. Hallo, kan du høre os? Oh my god, nu er Dennis. Oh, nej. Det er den anden Dennis. Det er den lalleglade Dennis. Dobbelt Dennis. Hvorfor der bobler op af vandet? Jeg ved ikke. Det giver ingen mening. Oh my god. Godt, vi klarer den. Som altid. Tog også bare hele dagen. Hele dagen. Det ved jeg ikke noget om. Er jeg usynlig? Det er da hey, kan du se mig hen til venstre? Ja, jeg kan så. Okay, jeg kan ikke se mig selv. Men Torten. Ja. Det er allerede mørkt. Hvad var det? Torten! Det ligner en jetty. Den fik lige slicet mig, men jeg var kun bevidstløs, og så nåede jeg hen til lejren bare roligt. Jamen, det er godt at høre. Oh my god, Torten. Vi blev jagtet af monsteret hele vejen herhen, eller? Jeg vil ønske, at jeg kunne slukke min lanterne. Ja, du lys. Du fortæller jo bare monster, hvor det er, vi hele tiden. Kan du være det værste, Torten er? Ja, det værste er, at tabte min sandwich. Det var, jeg blev slukket bevidstløs. Det er typisk. Ja. Jeg kan vide, om der er mad. Jeg skal slappe af, Torten. Ja, Torten, jeg lægger mig ind i det her telt her, eller? Ej, der er flere kister. Hallo? Jeg sætter mig på stræstammen. Okay, ved du hvad, det gør jeg faktisk også. I får lidt varme. Sådan. Lige slappe lidt af. Ej, lige afslappende. Lige. Torten. Det er jo også koldt herude, jo. Det er jo, så der er sne over det hele. Jeg savner min sandwich. Det er jeg sikker på, du gør. Jeg kunne godt spise et stykke af den sandwich der lige nu. Nej, det kan jeg ikke være den mad. Hey, Torten. Ja. Det er de der kister, du snakker om. Har du åbnet dem? Nej, jeg tog da ikke røre dem jo. Er de også låst? Vi kan ikke røre i det åbne dem. Torten, skal vi ikke lede efter en nøgle i den her lejr? Det var ikke os, der satte lejren op, så måske er der nogen der... Jo, det var da en meget god idé. Efterlæt lidt. Ja, nøgle. Og jeg har fundet en nøgle. Der var en nøgle i den teltet her. Det gik det stærkt af. Vi skal finde to nøgler til gengæld, Torten. Ja, kan vi ikke til at dogne den.
Downton, hvem er der hele tiden tænker på mad? Det har da ikke jeg noget med Downton. Jeg har fundet nummer 2 nøgler. Har du fundet begge nøgler, mand? Ja, ja. Man. Nøglemesteren. Nøgleekspert. Så lad os få åbnet kisterne, Torten. Kom i gang. Ikke bare stå Downton med der med din lanterne der. Sådan, en kiste. Men jeg kan ikke åbne. Er der i? Der var æble. Som vi spiste lige med det samme. Ja, det er feeding. Uden at få lov til at få et valg. I det meste var de da ikke giftige, ligesom bærne var. Ja, ligesom bærne. Hvad er der i den lille test? Kan du gætte det? Jeg håber, at det er et gevær, så jeg kan skyde... Et gevær? Jeg håber, det er en fiskestang. Vent, hvad? Er en sæde? Det er en note. Hvad står der på sæden, Torne? Det kan jeg ikke se. Jeg står helt anden. Hvorfor står jeg kan... I am watching you. Men. Jeg kan se dig, Torne. Hvor? Kig rundt. Jeg er sikker på, at der er ikke nogen, der ser os. Jeg kan ikke sige noget. Hvad betyder det der? Hvem er der kigger på os, Torne? Er der nogen, der har sat kamera op eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg stemmer i hvert fald, Bob. Vi tager afsted. Det her det virker ikke som en god idé at blive her. Langt fra god idé. Det ser farligt ud. Ja, vi tager den der. Der er en sti her, Torne. Ja, den er vej. Skal vi den der vej? Vi følger stien ud af skoven her. Det er andre mænd. Hvor er ham den høje grønne fyr? Nej, han er væk. Han? Prøv at han røg en fælde. Så er han en bjørnefælde? Ja, han har trods alt meget lange ben, så det kan jo være. Nej, den der bro der er godt. Ej, han vil have klaret den her bro. Den ser langt fra sikker ud. Okay, man behøver ikke engang hoppe, man kan bare gå. Og så hoppe. Ja, totalt. Oj. Der er endnu en. Endnu en. Vi skal også over den her en. Oj, Torne, det lyder som om du er fan af dem. Jeg gider ikke engang hoppe. Jeg klarer mig ikke. Jeg kan godt lige hoppe, okay? Sådan der. Så var der nogen, der faldt i vandet. Kom nu, Gustav! Kom nu, Gustav! Kom nu, du kan godt! Kom så, Gustav! Gustav. Go, Gustav! Yes, yes, yes! Han og så lige det allersidste stykke. Du har 25 sekunder, og så hop! Yeah. Sådan, Gustav! Jeg er faktisk glad for, at du klarede den, Gustav. Så er der i det mindste, at jeg er en V-Man-fan. Men hvor er Dennis? Nej, Dennis! Nej, han var så glad! Oh my god, han var så god for en dans. Du var glad, Dennis. Men det vigtigste, Torne, er, at vi klarede den. Ja, og det gjorde det var meget vigtigt. Og nu skal vi videre. Vi kan ikke bare blive her, Torne. Hvad nu, småster? Der står en fyr der! Men hvad i verden? Det er en militærmand. Hallo? Det ligner sådan en luftskyt-agtigt. Ja, og hvad skyder sådan noget ned? Åh nej, den skyder fly ned. Åh nej. Hvad laver I fyr her? Vores fly styrter, og så er der monsters. Jeg var ude og kigge i skoven for at inspicere området, og jeg tror ikke, der vil være nogen andre. Vores fly styrtet, og vi prøver at finde en vej ud os fra skoven. Og vi er så heldige, vi har fundet dig. Jeg ved ikke helt, om vi er heldige eller ej, Torne. Jeg tror heller ikke, vi er heldige. Nej. Hvad er det der med den der anti-luftskytskanon, du har bag dig? Præcis. Jeg sagde det. Præcis det. Er 100 væs skudt afsted. Du sagde det, Torne. Jeg tænkte, oh my god. Ja. Du skal ikke sige det. Det var dig, der skød vores fly ned. Det tror jeg, Gustav. Så I har set lige igennem mig, hva'? Ja, det var ikke åbenlyst, jo. Nu skal I dø. Nej. Det der, det havde jeg ikke forventet. Torne, løb! Vi skal til den sti der! Den her gang skal jeg ikke nakke til den her monster! Tag vær! Okay, det er det ikke. Gustav, løb! Der er bjørnefælder! Pas på! Det prøver at nappe mig! Okay. Nej, løb, vær siger! Løb! Jeg har det. Løb hurtigt op! Det klapser mig! Jeg prøver at redde Gustav, det er derfor! Nej, den klapser Gustav! Nej, Gustav, løb! Torne, du er nødt til at komme herned! Du er nødt til at komme her! Jeg kan ikke. Gustav løber. Kan vi få ham til at gå en børnefælde? Gustav gør, hvad han kan. Han kan ikke. Torne, det er mig. Torne, du er nødt til at komme ind, ellers dør jeg lige. Kom. Løb, hvorfor gør jeg det her? Jeg løber alt. Ind i bilen. Kør da ind i bilen. Kør, Frederik, kør! Han kørte godt over røden, Torne. Ja, det må man nok sige. Jeg tror, hvis det lykkes os, så jeg kommer afsted, Torne. Torne, vi klarer det. Vi er tilbage i lufthavn, hvor det var, vi tog afsted. Så hvad siger du til? Skal vi tage en flyvetur mere, eller hvad? Nej, jeg skal ikke have flere flyveture nu. Det var godt prøv. Okay, så lad vi være. Anyways, det som I skal huske at gøre, det er at like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Og subscribe til mig og Torne. Og så ses vi ellers bare i næste video herfra. Hej hej!